Skål. Ja, skål. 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 Fedt. Så dejligt, at I kunne komme. Jeg er stolt af dig. Said, jeg skal lige snakke med dig herude. Du har et fingeraftryk. Du har et DNA-spor. Han var altså en del af et miljø, som ikke var Guds bedste børn. Der er ingen for gode til at se mig en aften, hvad der gør. Hvad der skete med Yasin, er ikke din skyld. Yasin døde. Forstår du det? Det tog min bror fra mig. Jeg vil gerne træne igen. Hvad er det, du sidder og spiller film for? Jeg sørger for, at tingene kan ordne. Hvad gør du? Jeg kan godt ikke huske dig. Du kan være der for din egen bror, mand. Hvad er du rundt og snakker? Hvad er det, du vil snakke om? Tror du, jeg er idiot? Hvor er det, du er henne om natten? Du er hysterisk. Jamen, jeg er ikke hysterisk. Du er hysterisk. De ved, hvem du er.